Hvad kan man sige, hvad kan jeg klare? En McNuggets box med 20 i. Ja, og som menu eller bare som boks? Jeg vil gerne have en som menu med en stor. En stor menu? Ja tak, med cola. Ja, ja. Eller samme? Nej, det var det hele. Noget dip til dig? Nej, heller ikke. Nej, nej tak, så det er bare det hele. Ja. Okay. Skal vi om 78? Ja, det er on. Ja, det har jeg. Så. Det var altid. Ja, tak. Wi-Fi off.